Ja, vi har udviklet et feriekoncept, som vi har kaldt NOR, N-O-R, og en undertitel, vi kalder Nordisk Kultur er Cool, og det har 3 hovedelementer i sig. Vi ønsker at etablere en ferielandsby, der bygger på vikingetidens arkitektur og værdier. Og der er tanker omkring 12-15 huse i første omgang, og det skal, som titlen antyder, ligge ved Noret eller Kerteminde Fjord. Til hver hus hører der en båd, som vi satser på er en båd, der kan sejles af de fleste. En sikker båd, som vi har valgt, en Mekingjolle, som er bygget efter vikingeskibets traditioner. Det andet store element i hele det her er et koncept til lystfiskere og til havkajakfolket og andre naturelskere, nemlig en flydende shelter. Den vil komme til at ligge flere forskellige steder rundt om Fynshoved og også i bynærhed her fra Kerteminde og ligeledes fra Munkebo. En flydende shelter, det er egentlig en shelter, der er bygget på en ponton, hvor der kan overnatte 4 personer i, og der ligger forsvej, det vil sige, at den vil hele tiden have åbningen i læside. Der er også et lille ildsted på båden, eller på platformen, som man så kan tilberede de fisk, man måtte være så heldige at fiske. Det tredje element, det er et gammelt ønske fra mange sider, at vi har inkluderet en sejltur med en mindre båd, således at man får en tursejlads genoplevet i Noret og i fjorden med faste anløbssteder. Og også det har vi tænkt os skal have en snert af vikingetid over sig, i og med at vi har fundet de gamle bådbroer frem og givet dem de navne, som de havde i gamle dage. Der har vi kort materiale i et godt samarbejde med museet, med i stand til at kunne lokalisere rigtig mange af de gamle stednavne. Så det vi ønsker med hele konceptet her, det er at lave noget, som vi tror på, og som alle både nationale og internationale undersøgelser viser at kunne være en nytænkning og med en autenticitet, som man ikke kan finde andre steder, som også har en, kan man sige, stedbunden værdi, i og med at vikingelandsbyen vil skulle opføres i nærheden af vores museum, nemlig Ladbyskibet, således at der er et fint samspil mellem det autentiske museum og så et moderne liv. Så vi binder tingene sammen med Sara Lund, har vi skrevet i vores materialer, og Bonderøven, og så har vi tænkt os at lave en ferieoplevelse, der er fuldstændig unik og ikke set andre steder.